Jeg vil godt sige, at jeg kunne den her uden af. Det kan jeg sgu ikke nu. Jeg har aldrig nogensinde holdt tale før i mit liv. Men da min datter skulle giftes, så vil jeg. Selvom jeg er nervøs og sådan noget, jeg vil bare gøre det. Ja, Klaas og Sandel. Det er jo en stor dag for jer, og også for os familie. Ja. Og vi ventede hele 9 år på det her. Ja. Til Klaas går fri til dig. Og så endelig skete det. Sandel. Du tog jo ikke kom til verden alene, du tog jo din søster med i mors mave. Så han siger, at du er blevet en dejlig, selvstændig kvinde. Og du har aldrig... Hun har altid været nem at have med at gøre. Dejlig kvinde. Du har altid været en pige med stor pind. Du har altid været kærlig og følelser. Ikke bare dine egne følelser, faktisk. I skolen, hvis nogen blev mobbet, så havde Janet så stor et mod, at hun kunne forsvare hende og måske få hende med i deres fællesskab. Det kræver både et kæmpe mod, som jeg havde før, og også empati. Det er noget, jeg sætter meget stor pris på. Du er jo også meget glad for dyr, jo. Du har jo en kat, der hedder Bob, som var en herløs killing, ikke? Og så afleverede hun den til dyrlægen, ikke? Og for at finde dyrlægen skulle finde hjem til Bob. Men det fandt de også, dyrlægen og sådan noget der. Og så Jeanette, hun fik jo at vide, hvem det var. Nej, det er sgu det ikke. Så blev hun både spærret ind og fed. Så det endte jo ved, at Jeanette selv tog katten, selvom hun ikke kan have en kat, hvor hun boede. Ja. Og så vil jeg også lige sige, at hun er uddannet tandplejer. Og hun synes også, hun er en dygtig tandplejer og sådan noget. Og får folk til at føle sig tryg i stolen. Og sådan noget. Jeg har selv prøvet det. Jeg fik sugerør de sidste 14 dage her. Så det er både hendes bror og jeg er meget stolte og glade for dig. Og vi elsker dig. Ja, Klaas! Og jeg synes, jeg lige skulle skåle lidt før. Skål! Ja, Klaas er den rigtige mand for dig. Kan du jo se, når vi enten snakker om Klaas, eller Klaas kom ind, så kan du se, at de øjne lyser lidt op. Og det mener vi jo, at det er kærlighed til Klaas. Vil du have den nu? Ja, stik mig. Så vi, mor og jeg, over lærer dig med ro i vores selv til Klaas. Ro mig. Ja. Det er min idé, at du gerne du passer på hende. Og give hende en dejlig og god fremtid. Så skal vi lige skåle igen, fordi jeg vil godt lige fortælle om første gang, jeg mødte Klaas. Det er ikke sikkert, at han selv kan huske det. Men det kan jeg. Jeg er jo ædru. Det er godt med dig. Første gang, jeg mødte Klaas. Det var faktisk en lørdag aften. Jeg lå på sofaen. Og så tv og sådan noget der. Og sagde nogen med søseren i byen. Så kom der en taxa ind på gårdspladsen herude. Nå, det er sådan noget, tænkte jeg. Nå, jeg blev liggende på sofaen og sådan noget. Så kunne jeg godt høre, der var noget skræmmende ude i køkkenet. Jeg tænkte, hvad fanden foregår der derude i køkkenet? Så kom jeg ud i køkkenet. Så lå der, sat der en mørkbord mand. En dreng, må jeg hellere sige. På en sol ude. Så tænkte jeg. Eller jeg spurgte Klaas, hvem er du? Jamen, jeg venter på Jeanette, hun kommer snart. Så satte jeg mig ned. Jeg satte mig ned på stolen foran ham. Så kiggede på ham. Nå. Ja, sorry.
Jeg tænkte, det var sat, så han kunne finde det helt herud til. Jeg tænkte, jeg er sgu langt for at se, hvor er. Så jeg kiggede på ham, han kæmpede på at sætte på den der lille stol. Der. Han var meget fuld. Så vi så lidt på hinanden, og jeg fatter ikke i dag, hvad han kan sige til taxaføren. Jeg skal ud på Mausing Skolevej 7. Altså, bare Mausing Skolevej 7, når man er fuld. Mausing Skolevej 7. Jeg fatter ikke, hvad den taxaføren er på. Med, jeg fatter ikke. Men han kommer ud. Så jeg kunne ikke sende ham hjem. Det er jo langt hjem igen. Så Sanettes dyb var jo ikke far. Så høj var bare der. Så jeg kunne godt lægge ham i seng igen. Jo. Så han fik en seng at sove i. Sanette var selvfølgelig hjemme i mellemtiden. Men jeg mener også, hvis han kunne komme herud i den tilstand, han var i, så var han nok interesseret i Sanette. Og det viste jeg også senere, at det var sandt. Ikke plads. Jeg har gang sagt til Sanette, at hvis Klas skulle fri til hende, så skal han komme ud og spørge om hendes hånd ved mig først. Det gjorde han, men det er kun på grund af, at jeg var fuld. Vi plejer at holde nytårsaften herude før nytårsaften, så kan vi have familien samlet. Og jeg har fået meget at drikke. Og Klas han kom jo lige pludselig. Det var ikke meningen, han skulle komme. Så jeg var godt bedukket. Så Klas han spurgte om det der, om han måtte bruge sig lidt i sol. Og jeg var sgu meget rørt, det må jeg sige. Jeg kan godt lide Klas, jeg elsker Klas. Så altså, selvfølgelig ja. For jeg ved, at han kan det, han siger. Skal vi ikke rejse os og råbe 3 år? Ja, det er jo også. 3 gange hurra. Hurra! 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 Så er det lange. Og så er det lange. Hurra! Skal vi tage det frække med? De skal leve højt, hurra, hurra, hurra.